Nikolaj Krikau, du er sidste mand i Sears Arena. Det er et par timer siden kampen, den er fløjt i dag. Der ser ud som om, der går mange tanker igennem hovedet af dig lige nu. Ja, det tror jeg gælder alle trænere, der er i vores situation. Vi prøver selvfølgelig at kigge på løsninger og prøve at se på, hvordan vi kan få optimeret vores situation. For den er selvfølgelig ikke særlig sjov. Der var fokus på angrebsspillet, men hvad kan man sige, der var heller ikke meget tid fra Skivekampen og til overkampen til ligesom at få trænet nogle nye ting, men der var heller ikke meget der hjalp, da kampen den skulle afgøres. Nej, man kan sige i nogle sammenhæng synes jeg, at angrebsspillet i sig selv var en lille smule bedre end det var i Skive, men til gengæld var fejlkvoten også tilpas meget opadgående i forhold til det også. Så det er svært at lige sige, hvordan man skal se på det. Så er det rigtigt, vi har en mulighed ved 19-18, hvor vi spiller en udmærket periode i anden halvleg. Men der har vi bare sat os selv i en situation, hvor vi ikke kan tåle at lave fejl overhovedet i anden halvleg, fordi vi har spillet så ringe første halvleg. Vi har to store perioder på hver 10 minutter, hvor vi ikke scorer. Det er vel i princippet det, vi taber kampen på, når klokken den er slået. Mm. Ja, det er det. Vi kan jo ikke tåle at have 20 minutter uden at score, slet ikke på dage, hvor vi så tillader, at Aarhus får lov at løbe kontra på os på vores fejl, især i slutningen af første halvleg, og selvfølgelig også er ret effektiv for deres fløje. Det kan selvfølgelig heller ikke tåle, når vi ikke laver flere mål. Så det er klart, at vi skal hjem og arbejde stenhårdt på, hvordan vi bliver bedre til at få flow i kampen, så vi ikke får de der lange scoringspauser, fordi det er også hårdt for os mentalt. Chefredaktøren, han har skrevet et referat i dag, at der bliver tænkt mange tanker de næste 14 dage på cheftrænerens kontor. Er det rigtigt? Det gør der altid, men det er rigtigt. Der bliver der helt sikkert tænkt ekstra mange for os. Forsøger at være en lille smule kreativ, så vi kan nuancere det, vi går og laver. Nu har vi heldigvis 5-6 træninger inden en skærende kamp på hjemmebane, som vi glæder os helt vildt meget til. Og de 6 træninger, de skal bruges vanvittigt konstruktivt, både til at arbejde videre med det, som vi faktisk godt kan, men bare skal være en lille smule mere effektiv på og lidt mere kyniske på. Og så skal vi selvfølgelig også se, om vi ikke kan nuancere vores ting en lille smule. Så der er ikke nogen spillere, der kan se frem til, at der bliver aflyst nogle træninger de næste 2 uger? Det skal de nok ikke rende med. Thank you.